Hej YouTube, i dag skal vi lave en squad-builder i FIFA 16. Der kommer til at være 2 hold, så den bliver delt i part 1, part 2. Okay? Og vi starter med det første her. Som bliver den her formation. Og gå lidt tilbage, Marco. Ikke sådan. Perfekt. Sådan der. På mål har vi valgt at tage Gigi Buffon, eller jeg kan ikke udtale det, men det kan Marco sikkert. Fordi jeg er Luigi Buffon. Og centerback, højre centerback. Ej, så lækker det. Pis, yay. Eller vil jeg lave det? Nå, der kom, der er det Cialini. Og den anden er Barzagli og Alexandro og Abate. Nu tror jeg sikkert, at vi er noobs, men det er vi faktisk ikke. Pjanic. Nej, Golan. Jeg kan ikke helt udtale det. Det kan du heller ikke, vel, Marco? Det er i hvert fald ikke. Han er ikke belgier. Han er belgier, men han Paredes. Paredes. Det må du ikke sige. Quadrado. Jeg kan ikke udtale det med Quadrado. Og her kommer vores legendary player. Dybala. Og her er det Al-Asharawi. Og det er vores squad. Gør vi lige hurtigt sådan her. Du får cheftræner. Men det kan godt blive højere weighted, hvis vi putter vores udskifter ind. Men det vil vi ikke have især til den anden squad builder jo. Så det er rigtig 84 rated. Bare lige så I ved det. Og stop.